Babyinfo tester vi i dag en vuggedødsalarm, der hedder BabySense 2, som ser sådan her ud. Den består af 2 plader, som man lægger ind under madrassen, og på den måde kan den registrere babyens puls, og på den måde gør livet meget lettere for sådan nogen som mig, der konstant tænker på deres babyer i løbet af natten, og om de nu også trækker vejret. Vuggedødsalarmen er super nem at installere. Man gør bare sådan her. Du tager pladen, putter den ned i bunden af din vugge eller seng, hvad du nu har til din baby. Der går en ledning her, som du bare sætter fast på den her monitor, som du sætter på siden af sengen eller din vugge. Derefter så tager du og tager din madras ovenpå. Og det her, det virker lidt mærkeligt, man tænker, hold da op, hvordan kan den måle igennem sådan en tyk madras? Men det kan den godt. Baby kommer ned og ligger på madrassen. Og den her, den registrerer så babyens impulser. Og hvis babyen uheldigvis skulle holde op med at trække vejret, så vil den her begynde at hyle. Og vi kan jo prøve at lave en lille test, som lille her vil hjælpe os med. Du putter altså baby ned i din seng, ligesom du plejer at gøre. Og inden du putter baby, så trykker du bare på en enkelt knap. Den lyser grønt her, lige om lidt, så betyder, at den nu registrerer babyens impulser. Skulle baby holde op med at trække vejret, så vil der ske følgende. Jeg prøver at fjerne baby for ligesom at demonstrere det. Og det her kan absolut redde din babys liv. Til at begynde med, der var jeg en lille smule skeptisk, for den kan sådan en tynd ting måle igennem sådan en tyk madras. Så det har vi selvfølgelig tjekket. Og vi har testet på den måde, at vi har lagt 5 liter mælk og juice på madrassen her. Og så prøver vi at tænde på apparatet. Og det må man jo sige virker rigtig godt. BabySense 2 kan købes på nettet. Den koster 9,99. Der følger 2 plader med. Det vil sige, når dit barn det vokser, så vokser systemet med. Og jeg vil sige, det giver altså en god nattesøvn.